Jamen, god aften og rigtig hjertelig velkommen. Så er vi klar til roadtrip. Vi har lejet sportsvogn. Det må man sige. Vi er gået all in. Simpelthen. Vi har lejet sportsvogn. Vi har fandme fået fingrene i en Fiat Panda. Og ej, det er sgu fint nok. Der tilhørende bule. Ja, der er turistbuler i. Den har kørt 15-16.000, men der er turistbuler i. Det må jeg nok sige. Skal du have den her? Ja, vi smider lige rygsækken. Vi skal en tur til Puerto Rico. Og vi er stadigvæk varmt inden. Ja, der er varmt inden. Og vi skal ud og have noget god aftensmad. Og så skal vi også lige ud og tage lidt billeder. Det skal vi så. Jeg har taget hele bullevitten med her. Så vi kan komme ud og få taget nogle gode billeder. Men vi vil sætte os ind i vores Fiat Panda her. En kommer langsomt. Og bevæger os ud af mod Puerto Rico. Har en halv times kørsel derude eller sådan noget. Ej, det er der sgu ikke engang. 20 minutter. Er motorvejen sagt? Ja, sådan der. Oh, I skal lige være med. I skal lige være med her. Skal lige være med. Nu skal I bare høre. Koldstart af en 2021 Fiat Panda. Lækker vogn. Fed vogn. Vi kører derudad, så kommer vi tilbage, når vi engang har fået sat os ved et middagsbord. Det kan også være, at finde på noget andet. Jamen, vi er jo landet i Puerto Rico. Det var et mareridt at finde en parkeringsplads. Vi endte i et parkeringshus. Det var sådan, at det jo var jo. Men som sagt, Puerto Rico. Og der er jo sket meget, siden vi var her sidst. Bagved os, hvor vi går nu, der er jo komplet nye center og alt muligt andet halløj. Men vi har bevæget os ned i det gamle center. Og det er også blevet lavet i stand. Så der er virkelig, virkelig sket nogle ting. Jamen beslutningen, den var sådan rimelig hurtig. Vi er landet på et steakhouse, der hedder Bandidos. Det er nok ikke så gammelt, det er det ikke. Så nu skal vi have noget mad. Åh, ja. Gracias. Åh, ja. Det ser sgu da meget fint ud. Med læderbog og det hele. Og når du kan lide? Ej, vi skal lige kigge det igennem her. Se, hvad de har. Hvad har de? Har de snitsel? Så det ikke går helt galt. Og vi skubber lige menuen en gang, og så vender vi sgu stærkt tilbage. Med hvad vi får bestilt. Jeg har bestilt drikkelse. Vi er tørstige. Så er vi på. Jamen, vi har fået bestemt, hvad vi skal have at spise. Og fruen, hun skal have oksemørbrad med sovs efter behag. Og så står sovsene hernede jo. Var du champignonsovs, du skulle have? Yes. Ja. Og kanariske kartofler til? Yes. Ah, der er sidst godt, ja. Mm. Og jeg tager mig en gang stroganoff. Det gør jeg. Hvis det nu er godt, så skal så... Yeah. Nej, det skal vi ikke. Jo. Nej. Jeg skal smage stroganoff. Nej. Det skal jeg nemlig. Det skal jeg. Nej. Nu må du bestemme dig. Ja. Så sådan er det jo. Det bliver godt. Hvis jeg nu godt kan lide, så bytter vi. Du er så sjov, du er. Åh, ja. Ej, det skal nok blive godt. Så vi har bestemt os, hvad vi skal have at spise. Og det får vi så se at få bestemt, så vi kan få noget mad. Og så kan vi sidde og nyde aftenen her. Det bliver skønt. Så vi vender tilbage, når fodret er kommet. Åh, ja. Så kom der mad. Ja. Og du har fået kongemaden i dag i forhold til mig? Ej, den ser altså god ud, den gang. Det er lige før, jeg er misund. Stroganoff? Ja. Ja, ja. Jeg tænkte, jeg skal prøve noget nyt, i stedet for det altid de store bøffer. Nu når vi er på ferie. Vi skal være med på den sidelinje. Ja, og den skulle være gennemstænkt jo. Det kan vi godt lide. Sådan er det bare. Den skal ikke sige moo. Hvad siger du til den? Super. Er den i øjet? Ja. Det er godt, mand. Det er det. Og champignonsovsen er god. Mm. Ja. Og kanariekartofler og det hele. Mm. Så godt. Nu vil jeg smage min stroganoff. Duftetesten. Jo. Mm.
Ja. Det kan smage. Ordentlige pomfritter. Ja, nogle kæmpe pomfritter. Det ligner hjemmelavet. Ja. Åh, det er godt det her. Skal du lige smage? Det smager godt, ikke? Det smager lige så godt, som det ser ud. Det gør det. Så det er jo endnu en god aften med lidt god aftensmad her. Den her gang i Puerto Rico. Det bliver det. Vi skal nok på slankekur, når vi kommer hjem herfra. Med 14 dage med god mad. Helt sikkert. Men vi vil gå i gang med at spise vores mad, og så vil vi vende tilbage og lige fortælle lidt om, hvad oplevelsen har været med det her, når vi er færdige. Lækkert. Nå, fik du spist op? Nej. Gjorde du ikke? Nej. Da tallerkenen er der tom? Ja. Og hvad så? Ja, men det gjorde min mand. Ja, jeg kom til at spise resten. Det ligger godt nede i maven. Og jeg skal ikke spise min stroganoff. Og resten er som inders bøf. Så den er væk. Skal ikke gå til spil. Kødet skal ikke gå til spil, det skal det ikke. Men det vil jeg godt lige sige. Det smagte skide godt, det her. Det gjorde det. Det var kongemad. En god stroganoff. Det var det. Og en god oksemørbrad, må man sige. Og en god champignonsovs, ikke? Mm-hmm. Og skal vi lige have appelsinen op? Ja. Ja. Up. Nu er mens jeg har en ske. Mens du har en, ja. Ja. Det kan du godt lide. Mm-hmm. Ej, det smager også godt. Det gør det. Ej, det var godt. Det var dejligt, og jeg måtte køre tusstopperne i dag. Det måtte jeg. Sådan er det jo bare jo. Så lige om et øjeblik, så vil vi med en regning, og så vil vi rejses og gå ud og strække maveskinnet lidt. Det vil vi. Så fik vi betalt. Det gjorde vi. Alt det her dejlige mad. 52,99 på Banditos Steakhouse. Modigt navn, må man nok sige. Og så har vi fået farvel-shots. Så det bliver jo godt, jo. Det gør det. Så nu vil vi bevæge os ud i Puerto Rico natten her, aften. Har røg i køkkenet. Så nu vil vi bevæge os stille og roligt ud her. Og så vil jeg prøve at tænde for telefonen og prøve at lave vores første live udsendelse. Det vil jeg prøve lige om lidt. Og se, hvordan det går. Jeg ved godt, klokken er mange derhjemme, jo. Men jeg skal lige prøve. Men hernede, absolut et besøg værd. Puerto Rico-centret i den gamle afdeling, Banditos Steakhouse. Prøv det. Men som altid, tak fordi I kiggede med, og jeg håber, I har hygget jer. Det har vi i hvert fald, og vi er med det. Smid en kommentar ned i kommentarfeltet, hvis I har et eller andet, nogle gode idéer eller noget andet. Noget, vi kan finde på, så er vi friske på nogle gode ting. Det er vi. Og så ses vi i den næste video. Hej så længe.